Det rejste lysår gennem rummet for at finde intelligent liv. Frode er tilbage, men der er en ny gæst i byen, som er en smule anderledes. Mød Lula. Lula. Hun er en smule uopdraget. Hun er en smule nysgerrig. Men først og fremmest er hun faret en smule vild. At få hende hjem igen vil kræve et lille skridt for foråret. Men et kæmpe spring for forheden. F for Four, Formageddon. Kommer snart i biografen.